Her kom den farve sommer med græs og hurt og strå, og alle markens blomster fremtider mellem strå. Den lune vind, sig smyger om dit brune kind, og solen slår med stråler i sit hår. Et fællesskabsforbillede. Lang tid siden, i savnenes tid, hvor at der levede kæmper og trolde her omkring. Det er meget længe siden. Men i den tid, så boede der en kæmpe stor trold herinde i bakkerne. Og den bar på sit hoved en hat af jern. Og derfor blev han kaldt Jernhatten, den kæmpe. Og så var der en anden kæmpe, som boede langt ude i havet. Og her kan I se øen Hjelm. Og det er faktisk hans hjelm, man kan se. Og de to kæmper, de var kommet i kamp. Så Hjelm der, havde nærmet sig Jernhattens revir herovre. Og så var han begyndt at kaste sten herind mod Jernhatten. Og han var blevet rigtig vred og havde også samlet store sten op og kastet ud på ham. Så han ville ikke have, at der skulle komme andre ind i hans område. Og faktisk, hvis I kigger lige derned, så kan I se den sten, som ramte Jernhatten lige i hovedet. Kan I se en stor sten derude i havet? Jeg blev mig til det. Stille hjerte, sol går ned, sol går ned på heden. Dyrker hjem fra dagens blæk, storken står i heden. Stille hjerte, sol går ned.
Og også vi vil sige tak for i dag, og tak for denne gang. Dejlig stund herude. Og glædelig sommer til alle sammen, og jeg håber vi ses mange gange endnu.